Ej, hvor er det fantastisk. Og hvor er det godt at komme her, og hvor er det godt, at vi ikke skal være her hver dag, fordi så ville det blive for meget. Det er den der fantastiske venlighed og service, du bliver mødt med, lige så snart du træder ind ad døren. Jeg følte virkelig, at nogen tog hånd om mig, da jeg kom. Altså det der med, at der kom en og bød mig velkommen og viste mig lidt rundt og fik en snak med mig om, hvordan jeg gerne ville have det. Og jeg kom ikke bare sådan til et undervisningslokale. Jeg kom og blev taget imod. Det var rigtig rart. Det, der forbavser mig meget, det er, at de mange gange kan huske, hvad vi hedder. Meget personligt. Nogle gange mere personligt, end man er vant til. Det skal man lige vente sig til. På en skala fra 1 til 5, der ligger de på omkring 4,8, 4,9. Så det er de virkelig toppen. Der er de ting, der skal være her, og så er det bare lavet med en, jeg lige vil sige, forkærlighed for emnet, hvad det nu er, det handler om, ikke? Og det kan man mærke. Og det kan man både mærke som underviser, og det kan deltagerne mærke. At man føler, at det her er sådan lidt som at komme hjem, eller hvad man skal sige, ikke? Altså, der er den der gode stemning. Der er den fleksibilitet, der skal til for, at man kan lave sit kursus anderledes end et traditionelt kursus. Vi tror på, at man skal aktivere sine sanser. Vi tror på, at man skal bevæge sig, at man skal udfordre sig selv, man skal tale med andre mennesker. De er et kursussted, som vil mere end bare at være et kursussted. Jeg synes, der er en fin energi herinde. Jeg synes, det er et fantastisk sted, og primært nogle fantastiske mennesker. Altså. De er omstillingsparate og fleksible, og altså, man kan, hvis der er noget, man ønsker, så kan man få det, ikke? Det er rigtig rart. Der er sådan en god service. Man bliver virkelig vel modtaget, og man bliver husket, og når man ringer, så ved de lige med det samme, hvem man er. De arbejder noget mere med rammerne. Det er ikke bare et kursussted. Det kan noget mere end det. Det er helt klart noget særligt. Deres nærvær og deres varme og deres indfølingsevne og deres service, deres lækre mad og deres gode værelser, det er det hele, der er utrolig givende at være i. Bygninger, faciliteter osv., det har alle i den her branche. Men det skal give mening, og det skal aktiveres, og det bliver det i det øjeblik. Stedet samarbejder med kunderne og gæsterne. De andre steder, hvor jeg har undervist, der er slet ikke samme, interesse for, hvordan det går. Det er jo et sted, hvor man, når man kommer, har man afleveret sit program, inden man kommer, og når man så kommer, så kan man mærke, at dem, som tager imod en, man er ikke bare et kursushold, de ved også, hvad man skal lave. Vi kan ikke lade være med at interessere os for de mennesker, der kommer her. Det, de skal, det, de kommer her for, det ligger helt naturligt for os. Selvom der er travlt, så har jeg aldrig haft oplevelsen af, at det kunne ikke lade sig gøre, eller du må vente 20 minutter, eller altså, de er der bare. Vi prøver sådan, som vi kan komme til det, og give et input til instruktører og deltagere om, at der er nogle ting, der er okay, og det er faktisk i orden, at man gerne vil røre ved, at man gerne vil have mange pauser, at man gerne vil sidde og spise undervejs. Og man vil det eller ej, alle miljøer, hvor folk mødes for at lave noget professionelt sammen, det kan betragtes som et læringsmiljø. Så kan man så vælge at være mere eller mindre bevidst om det. Den der særlige atmosfære, de arbejder med, og det der med, at de gør en lille skæv ting, altså der skal tit ikke særlig meget til, men en lille bitte vinkel, og det er det, de er rigtig gode til. Vi er meget opmærksomme på, at det ikke må overskride grænser. Det må ikke blive plat. Det har været en leg for os at gå ind i og forme os selv som et læringsmiljø. Det har slet ikke været svært. Der ligger en stor forpligtelse til at basis er i orden. Oven på det leger vi så med mange forskellige ting, som understøtter læring. Meget gerne noget, der understøtter det at få sine sanser i spil. Jeg bruger også naturen her omkring. Jeg har lavet det, der hedder en walk and talk, hvor de er ude og gå på hvert modul, når jeg er her. De har alt det tekniske, og de har alt det hjælp i forhold til at afvikle kursus, som de store steder også har. Men de kan tilbyde intimitet og personlighed. Det handler om mad, som er fuldstændig outstanding, unik her på stedet. Den er vanvittig lækker. Den er virkelig lækker, og der er kredset om detaljen, og det er sundt. Dejligt. Lækre salater, meget varieret, og jeg har aldrig gået sulten for bordet. Og kursisterne klager over, som så vanligt, at de skal have hjælp til at stoppe, ikke? Det er ikke nok, at vi selv siger, at det er god kvalitet og skilter med god kvalitet. Det er først god kvalitet i det øjeblik, at kunden har oplevet det som god kvalitet. Jeg synes, de er rigtig gode på alle de målepunkter, som er vigtige, når man er her som underviser. Man tænker i, at det skal være et godt læringsmiljø. Det er ikke bare et kursuskonferencested,
Men der er den der dimension også, at det er vigtigt for dem også, at det hænger sammen. Nogle gange så har vi oplevet stor succes med at lave bitte små ting. Vi kan forme forløbet fra start til slut i samarbejde med dem i en god og tryg atmosfære, og det tror jeg, der er mange, der sætter pris på. Vi er fælles om at gøre kurset til noget godt. Det er ikke bare mig som underviser, der har en rolle der, men de har også en rolle i at skabe rammerne. Det synes jeg har været helt forrygende ved at være her. Man kan hurtigt krydre et kursus med nogle små effekter, og de er bare inden for rækkevidde. Men der er ikke noget af det, der dur, før vi har haft en involverende snak med primært med instruktøren, som er den, der kommer og holder kurset. Det har ikke nogen effekt, før det enkelte kursus faktisk er designet sammen med os. De plejer altid at spørge, hvad er det så, I skal lave, og det lyder spændende, og har du hørt om det her, hvis de har et eller andet, der passer ind i det, jeg vil lave. Så på den måde blander de sig også, på en positiv måde blander de sig også altså de vil også gerne være en del af det kursus. Det er ikke bare mit kursus, det er vores kursus. Der er altid positive tilbagemeldinger, når folk har været her, og det viser også diverse evalueringer. Folk er glade for at komme, og folk føler det sådan lidt familiært, og mange af dem betragter det lidt som deres sted.